Så begynder han at fortælle om at han så George Formby film, den her glade mand med sin banjo, ikke? Og det var sådan mere lidt livligt end det, den tids læremelodier, som altså var sådan noget sukkersødt drivende sentimental bagl, ikke? Altså hvor det bare var tykke lag af strygeorkestre, og så stod der en eller anden smørtenor foran af Annika, oh I love you, ikke? Altså, og hold kæft, hvor er det kedeligt, ikke? Og så lige pludselig var der den her glade mand. Dandle, lille, lille, lille. When I'm cleaning windows, ikke? Altså, og wow, mand! Det er jo noget andet, det der, ikke? Det er livligt, ikke? Og det er det, han så fortæller om, at det vækkede ham. Og netop det med et strengeinstrument, ikke? Som ligesom banker en eller anden grundrytme af, at wow, der var noget der, det der kunne man måske selv lave et eller andet, som uden at man måske var lige så dygtig som George Formby, så kunne man måske alligevel lave et eller andet der. Det var måske alligevel ikke sværere, end at man kunne lave et eller andet, der sådan lugtede lidt af fisk. Så det var hans vækkelse. Og så fortæller han jo så om, hvordan han kommer med i forskellige orkestre og spiller med de forskellige folk. Og så er der altså også lige lidt med nogle piger på værelset, og også en meget morsom historie om et par bandmedlemmer, der har pruttekonkurrence, og sådan noget mere, selvfølgelig skulle tænde en lighter og så lave stikflammer, ikke? Og hvor han fortæller om, at han nogle gange har været lige irriteret, at de har ligget så langt ude på natten. Nej, jeg har en her! Nå, okay, fedt nok, ikke? Når man ligger og bare gerne vil sove, ikke? Så der er mange festlige anekdoter her, ikke? Men det er den der forlængelse af hans indledning, som jo altså bliver meget lang her, hvor at man kan sige, at her fortæller han selvfølgelig om, hvor han personligt står i forhold til det her, og fortæller om sine minder. Så man kan sige, at det svarer lidt til, at når Burton fortæller betydeligt kortere om at han lige så helt tilbage fra Charleston-dagene har interesseret sig for jazz, og så blev interessen altså lige, havde måske ligget lige lidt i dvale, men så blev den for alvor vagt til live igen, da Patrick så kommer hjem der på ferie med alle sine dejlige jazzplader. Og så laver de en jazzklub og så videre, ikke? Altså, han går også ind på at ligesom fortælle noget personligt om, hvad han har oplevet omkring det her, uden at gå ud i en så lang fortælling. Altså, det er vældig spændende og underholdende. Det er slet ikke det. Men altså, det er bare det, hvis vi skulle have alt det her med, det tror jeg næsten bliver for omfattende. Altså, i forhold til at sammenligne med Bird, så det, der er vigtigst, det er den her begyndelse, hvor han ligesom præsenterer sit ærende, og siger, hvad er det, jeg vil med den her bog? Hvorfor har jeg skrevet den her bog? Hvor står jeg henne i forhold til alt det her? Altså, det er ligesom der, man kan gå ind og sige, okay, det er ligheder, det er forskellet. Mens det personlige vidnesbyrd må jo nødvendigvis være et personligt vidnesbyrd, og kan ikke være andet. Og jeg derfor er altid noget individuelt. Lige kort at opsummere her, så siger han altså, at skiffelfænomenet har haft langtrækkende eftervirkninger. Det er der nogen, der ikke har forstået. Der er nogen, der ikke har ville anerkende det her. Der er nogen, der har været uvillige til at tildele skiffel sin fortjente plads i historien. Der var nogle folk, der oplevede det dengang. De er så småt begyndt på at dø, så nu gælder det altså om at hive fat i dem, mens der stadig er nogen tilbage, der har oplevet det, der skete dengang. Og i sin skildring af det, der har han så bestræbt sig på
at være så faktuel som muligt, og at lige lægge en lille dæmper på subjektiviseringen. Det er sådan, han fremlægger sit ærende. Og der kan vi jo godt se både ligheder og forskelle i forhold til Bird, og vi har allerede snakket om det meste af det. Og netop ud fra det, at vi skal gøre det relativt kort det her, så synes jeg egentlig ikke, der er grund til at sige så meget mere. Nu har vi ligesom set det og sagt, okay, vi kan jo godt se det, vi kan godt gennemskue det og se, at der er nogle ligheder og nogle forskelle. Og så er der måske ikke grund til at gøre så meget mere ud af det. Så vi går flugt videre til Mike Dew. The Skiffle Quiz. Hvad siger han så? Altså for det første, så skriver han ikke introduction, han skriver preface, men altså, same same, ikke? Altså, og hvad skriver han så? Hvad er ligesom hans startskud her? If I were to ask people of a certain age what they remembered about skiffle music of the 50s, what would they come up with? Altså, hvis jeg spurgte en række mennesker, som var gamle nok til at huske det den tid, hvad de huskede fra skiflebølgen, hvad ville de så svare? Hvad var det, de i så fald ville huske? Jeg har sådan nogle bud på. Lonnie Donegan, of course. Spanish guitars. The Viper Skiffle Group. Washboards. Freight Train. T-Chased Basses, Saturday Skiffle Club, Cumberland Gap, The List Would Go On. Så nævner han så alle de der ting, altså med Lonnie Donegan, vaskebrædder, vaskebaljebass eller tekassebass. Det er jo sådan den engelske variant af vaskebaljebassen. Saturday Skiffle Club, det var et program, der var dengang. Cumberland Gap, den har vi snakket om og hørt. Alle tre af de berømte udgaver. Altså, det er sådan nogle ting, folk ville nævne, ikke? Altså, nå, jamen, der var der ham der Lonnie Donegan, og det var noget med, de spillede på vaskebræt, og så var der noget med noget, havde de nogle akustiske guitarer og sådan noget, ikke? Altså, det er alle de der ting, der sådan lige vil poppe op, når man lige skal prøve at indfange sådan stemningen fra dengang og sige, jamen, hvad var det for noget, og hvad var det for nogle ting? Og så popper der sådan en række forskellige ting op. Meget apropos vores lille snak der om koblingerne. Fordi igen, det er jo ikke enkelt fænomenet. Altså, en akustisk guitar, jamen altså, det kan jo også være Segovia, ikke altså. Og det har faren spark mig ikke meget at gøre med skiflet, vel? Altså, et vaskebræt, jamen det kan jo faktisk også bruges til at stå og knuppe tøj på. Og det har så overhovedet ikke særlig meget med musik at gøre. Det kan selvfølgelig godt være, at der har været nogle vaskekoner, som havde rytmisk sans, og så fik noget musisk ud af det, når de stod og knuppede tøjet. Det kan man jo ikke udelukke. Men igen, det er nogle ting, der popper op af de her folks erindring, som på en eller anden måde sætter nogle billeder og nogle ting på noget andet, som er den her underliggende stemning, som er, hvor den igen, den ligger i koblingerne. Og det, altså det er jo egentlig noget sjovt noget, at det, der egentlig er til sigende afgørende, det er noget, der ikke er der. Det er noget, der er en abstraktion. For her har man bare to ting, der står ved siden af hinanden. Og der er egentlig ikke andet end luft imellem. Men på grund af den abstraktion, at man tænker dem som noget, der hører sammen, så er der en forbindelse imellem dem, og så opstår koblingen. Så det sigende og afgørende, det er noget, der egentlig ikke er der. Det er en abstraktion. Altså, det er jo egentlig mærkeligt, men det er jo faktisk sådan, det er. Jeg har vist nævnt i en anden forbindelse, mener jeg, i et afsnit, jeg kan ikke lige huske, hvordan det var, jeg kom ind på det, med Saint-Exupéry, ham, der har skrevet Den Lille Prins,
han i en af sine andre bøger har en skildring, hvor han prøver at sige noget om det franske. Og så siger jamen, vi sad der og på en café, og vi drak vin, og vi kunne se ud over en løsbådehavn. Det var jo ikke sådan set vinen, der var det franske. Det var ikke fortogscaféen, der var det franske. Det var ikke løsbådene, der var det franske. Det var på en eller anden måde et eller andet, der lå nedenunder det hele. Det var det, der var det franske. Har jeg ikke nævnt det i en eller anden forbindelse? Det mener jeg. Nå, lige meget. Der har vi jo noget af det her. Hvor det er faktisk koblingstænkningen, han er inde i her, at der popper en hel masse ting op, som enkeltfænomener siger de faktisk ikke noget. Men der er hos de her mennesker, der har alderen til at huske den tid, der er der nogle associationsforbindelser omkring de ting, som siger noget derom. Så det er sådan set det udspil, han kommer med. Fordi så siger han netop her, gradually the story would emerge of a popular music genre that enjoyed some commercial success in the 50s, but more importantly, perhaps inspired hundreds of young people to form groups to play skiffle. This book sets out to tell that story. Altså, det vil fortsætte med, at der vil poppe alle de her billeder og associationsforbindelser op, og så vil der begynde at danne sig en historie. Hvis vi bruger det der billede der med pling-C'et, nå, jamen det er bare et C, men nu begynder der at komme en hel masse toner, og lige pludselig begynder de at danne en melodi. Og det er det, der sker, ikke? At der er en historie, en fortælling, der tager form, som handler om, hvad der skete på et bestemt tidspunkt, om en særlig tid, en særlig stemning. Og, siger han så videre, hvad der måske er endnu vigtigere, at en hel masse unge mennesker bliver inspireret til at danne grupper og begynde at spille. Og, siger han så, det er den historie, jeg har i scene at fortælle.